De fleste mænd tror, at grunden til, at de fejler i dating, det er fordi, de ikke har nok penge, fordi de ikke har udseende med sig, eller fordi de generelt set ikke føler, at de har talegaverne i orden. De er bare ikke den person, som der kan tiltrække andre kvinder. Men hvad nu, hvis jeg fortalte dig, at det primært handler omkring noget helt andet? Det drejer sig faktisk primært omkring den her. Dit mindset. Det er alfa og omega i alt, ikke kun dating. Også i forhold til, hvis du gerne vil have opbygget en succesfuld forretning, gerne vil have succes i livet generelt set. Dit mindset, det er alt. Det er det, du træffer beslutninger ud fra. Og det er også noget, som der kommer til at udtrykke i din kommunikation, hvordan du egentlig tænker, og hvilken adfærd du har i det hele taget, når det er, at du tænker og skal til på dates og sådan nogle ting her. Så det er det, jeg vil gå i dybden med i den video her, og fortælle omkring, hvordan du rent faktisk kan sætte dig selv op til succes, ved at stille dig selv de rigtige spørgsmål, frem for de forkerte spørgsmål. En af de største fejl, jeg nemlig lavede tilbage i tiden, da det var, at jeg startede med at date, det var det her med, at jeg stillede mig selv de forkerte spørgsmål, inden jeg tog på første, anden, tredje, fjerde dates, som der så satte mig selv op til fiasko. Jeg spurgte, hvad kan jeg gøre for at få kvinden til bedre at kunne lide mig? Altså, hvad kan jeg sige for at få kvinden til bedre at kunne lide mig? Hvad er de rigtige ting at sige, kontra hvad er de forkerte ting at sige? Sådan nogle ting her. Og det spiller selvfølgelig en stor rolle, hvad du siger, men det drejer sig i højere grad omkring, hvordan du siger det. Og det gjorde bare sådan, så det var, at jeg ubevidst gik hen og prøvede at imponere kvinder, prøvede at sige de rigtige ting, jeg prøvede at try hard. Og det endte med, at daten blev sindssygt akavet, fordi jeg overtænkte alting og overanalyserede absolut alt på daten, hvad kvinden gjorde, hvad jeg selv gjorde. Og det endte med at fuck mig op big time. Så i stedet for at stille dig selv spørgsmålet, hvad kan jeg gøre for, at kvinden bedre kan lide mig? Så rent faktisk spørg dig selv, hvad har den her kvinde at byde på personlighedsmæssigt? Altså ud over sit udseende. Hvad har kvinden at byde på? På den måde så tager du nemlig udgangspunkt i, okay, hvad kan hun egentlig bringe mig? Frem for at tage udgangspunkt i, hvad du kan gøre for at imponere hende, og kan gøre sådan, så hun bedre kan lide dig. Det er et rigtig godt mindset at have. Også noget af det, der vil sætte dig op til succes, skulle lige have en tår over den her. Også noget af det, som der kan sætte dig selv op til rigtig meget succes, netop ved at du tænker på den her måde, kontra tænk på den anden måde, nemlig. Og så også det her med at tage daten, som den kommer. I stedet for at gå og have alle mulige store forventninger omkring, hvad der skal ske på den date her. Vi skal bare ende med at kysse, have sex, hvis det er det, du tænker. Sådan nogle ting her. Lad være med at have de her tårnhøje forventninger. I stedet så rent faktisk kig på, har kvinden og jeg egentlig taget en god kemi? Og hvad har hun at byde på personlighedsmæssigt? Fordi det er klart, at hun har noget at byde på udseendsmæssigt. Siden at I matchede på dating apps, eller siden du gerne vil på en date med hende i første omgang, så må det jo være fordi, at hun som udgangspunkt er din type. Men i stedet så kig meget mere på, har kvinden og jeg egentlig en god kemi? Hvis ikke vi har god kemi, så er der ikke nogen grund til at bruge tid mere på hende her. Men ved at du kigger på de rigtige ting frem for de forkerte ting, så kommer du automatisk til at sætte dig selv op til langt mere succes. Ved at tage tingene, som det kommer også. Ved ikke at sætte alt for store forventninger. Fordi hvad sker der, når det er, at du ikke sætter store forventninger? Så kommer daten automatisk til at gå smooth. Hvad kommer der til at ske, hvis du sætter store forventninger? Så lægger du et kæmpe pres på dine egne skuldre. Og det gør så, chancen er bare det større for, at du fucker op på den date her. Og det vil vi jo helst ikke have. Vi vil jo gerne have, at man får mest mulig succes på de dates, man tager på. At det ender ud i flere dates, hvis det er en kvinde, man vel og mærke godt kan lide. Og det er også det, man skal spørge sig selv omkring på selve daten. Er det her egentlig en kvinde, som der har noget at tilbyde mig? Eller hvordan og hvorledes står det til med hensyn til det? Det er det, der er super vigtigt at spørge en om, hvad hun har at byde på, og om kvinden og dig egentlig taget har en god kemi. En fejl, jeg også ser, der er rigtig mange mænd, der laver, inklusive mig selv, hvad jeg engang gjorde, det var det her med, at jeg antog, at kvinden ikke var interesseret i mig. Fordi jeg ikke havde nok succesoplevelser med kvinder, og så må hende her nok heller ikke være interesseret i mig. Og det gjorde så, at jeg fremstod langt mere usikker på, når det var, jeg interagerede med den kvinde, gik over til hende i byen, eller skulle på en date med hende. Jeg antog, hun ikke var interesseret, og det kom så også til udtryk i min kommunikation og i min adfærd. Man kunne høre, at jeg var nervøs, jeg kunne mærke det på mig selv, blev mere nervøs. Jeg turde ikke gå efter kysset, fordi hun kunne alligevel ikke lide mig, så hvorfor overhovedet prøve? I stedet for at gøre det, så fandt jeg ud af, at der var noget langt bedre at gøre. Det i stedet så antage, at hun er interesseret i dig. Fordi hvorfor skulle hun ikke være interesseret i dig? Der er en grund til, at hun gerne vil på date med dig. Der er en grund til, at hun stadigvæk er der, når det er, at du approacher hende i byen. Hun holder en god øjenkontakt, hun smiler til dig. Så hvorfor ikke bare antage, at hun er interesseret i dig? Så kommer du automatisk til at fremstå langt mere selvsikker i jeres interaktion. Og det er super effektivt.
Og noget, der har hjulpet mig utrolig meget at gøre det her. Og noget, jeg også vil anbefale, at du gør. Så igen, bare lige for at opsummere. Tag tingene, som det kommer på de dates, som du tager på. Når det er, at du interagerer med en kvinde. Når du går op til en i byen. Lad være med at have tårnhøje forventninger omkring. Der skal bare ske X, Y, Z. Jeg skal bare ind med at have sex med hende. Jeg skal bare ind med at kysse med hende. Hun skal bare blive min kæreste. Nej. I stedet så tag tingene, som det kommer. Og rent faktisk kig på i første omgang. Har kvinden og jeg egentlig en god kemi? Og hvad har hun at byde på personlighedsmæssigt? Har hun humor? Sådan nogle ting her. Kan hun tage lidt pis på mig? Så kan hun udfordre mig? Kig på de ting her. De ting, du går op i som mand. Og så tag udgangspunkt i det. Det er virkelig, virkelig effektivt at gøre det på den måde. Og så lad være med at antage, at hun ikke er interesseret. I stedet antage, at hun er interesseret i dig. Fordi ellers så ville hun ikke på en date med dig i første omgang. I hvert fald. Og det gør også bare, så din adfærd kommer til at signalere, at du er langt mere selvsikker. Fordi du skal tænke på, hvis du har den rigtige mentalitet, så kommer det også til udtryk i din kommunikation. Og hvis det kommer til udtryk i din kommunikation, så kommer hun automatisk til at se dig som værende en mand, der står stærkere i sig selv, en mand med mere selvtillid og en mand, der er mere selvsikker. Og hvis hun ser det, så kommer chancen automatisk til at være større for, at hun føler sig tiltrukket af dig. Fordi det er attraktivt med en mand, som der signalerer selvsikkerhed, og der har noget selvtillid i det hele taget, noget tro på sig selv. Det betyder og spiller en kæmpe stor rolle. En kvinde vil gerne have en mand, der står stærkt i sig selv. Og det er vigtigt at huske på, når du dater andre kvinder. Så derfor så er du nødt til at have den her med, hvis du gerne vil have succes med dating fremover. Og hvis du godt kunne lide den video her, så giv endelig videoen et like. Og hvis du godt kunne tænke dig at se flere af de videoer her, så abonner på min kanal. Og ellers så vil jeg bare gerne sige tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.